Hej og velkommen til Hostushops videopræsentation omkring, hvordan du opretter udvidet produktdata til dine produkter i din webshop. Dette modul er til dig, som ønsker at tilføje ekstra produktinformationer til dine produkter, f.eks. produktfabrikat. Vi starter med at gå ind i webshop og udvide produktdata. Her starter vi med at oprette ny produktdata. Det første vi skal vælge er type. Afkrydsningsbokset tillader dig at tilvælge flere udvidede produktdata til dit produkt, som skal vises på webshoppen. Dropdown giver dig mulighed for at tilvælge én udvidet produktdata til dit produkt, som skal vises på webshoppen. Bruger du tekstfelt, kan du skrive noget unikt for hver vare. Jeg vælger afkrydsningsbokset, der vil vise et eksempel med stoffabrikat. Jeg giver den titlen Stoffabrikat. Med sortering kan jeg bestemme, hvor på listen af udvidet produktdata denne skal figurere. Da denne produktdata forekommer hyppigt i en beklædningswebshop, lader jeg nullet stå. Da jo lavere nummeret er, desto højere vil den figurere på listen. Vist på varekort lader jeg forblive vinget af, da jeg ønsker, at kunden skal kunne se denne produktdata ved køb af produktet. Jeg opretter nu produktdatakategorien og går tilbage. Vi mangler dog stadig at tilføje fabrikater. Her kan vi tilføje lige så mange, som vi ønsker, ved at gå ind i plusset. Jeg skriver for eksempel bomuld og opretter den og laver en ny, der hedder uld, opret, og jeg laver til sidst en, der hedder silke og opretter den. Nu har jeg oprettet tre forskellige og går tilbage. Her kan jeg se vores tre forskellige fabrikater. Dem vil jeg gerne tilføje som udvidet produktdata på udvalgte produkter. Jeg går derfor under webshop ind i mit produktkatalog. Her vælger jeg den vare, jeg ønsker at tilføje udvidet produktdata til. Jeg vælger for eksempel Get Fit Long Shorts og trykker på blyanten. Og så går jeg ind i fanebladet, der hedder udvidet produktdata. Her kan vi se den data, vi netop har oprettet. Jeg krydser nu blot de informationer af, som jeg ønsker. Jeg vælger f.eks. bomuld og silke og siger gem. Nu skal vi se, hvordan dine kunder vil se disse informationer. Jeg siger derfor se online. Her kan vi se vores produkt, og hvis vi går længere ned, kan vi se specifikationer. Hvis vi går ind på dem, kan vi se, at der står stoffabrikat, bomuld og silke, som vi valgte tidligere. På denne måde kan du fremover nemt oprette udvidet produktdata til alle de produkter, du ønsker.